Det der med at tænke, at vi skal begynde at kolonisere Mars, det tror jeg ikke kommer til at betyde noget som helst i forhold til den udfordring og den store alvor, der ligger i at ændre måden og den adfærd, vi har på vores planet. Jeg tror ikke, der er nogen, der kommer til Mars, så længe jeg lever. Jeg vil gerne have, at vi bruger vores tid på noget, der kan gøre en forskel nu og her og de næste 10 år. Hvis vi ikke formår at lave denne her transformation af måden, vi gør det på lige nu, så er jeg dybt bekymret for vores planet. Man kommer til at se en radikal ændring på, hvordan man bygger i fremtiden, hvis vi skal egentlig redde den her planet. Det byggede miljø globalt står for 40% af det samlede CO2-forbrug. Og det betyder, at hvis vi skal knække den kurve, så skal vi gøre det på en helt anden måde. Så det er jo en kæmpe udfordring, men måske er det også en chance for, at arkitektur og bygninger og byrum kommer til at se markant anderledes ud. Det vil sige, at du kommer til at se, at man bygger meget mere træ. Man genanvender materialer meget mere. Og det er jo sådan en helt anden måde at bygge på, end i dag, hvor man jo ligesom bare støber nogle betonelementer, og så kører dem fra Polen eller fra Nordjylland til København, og så stabler man dem op, og så putter man mursten udenpå. Den mest bæredygtige måde at bygge på, er at bygge ting, som rækker ud over ens egen levetid, og som andre generationer de kan bruge igen og igen og igen. Det, der ikke er bæredygtigt, det er, at man bygger dårligt, og så om 30 år, så skal du så rive det ned eller renovere det igen. Man skal tænke en bygning ikke kun til, at den skal kunne én ting. Den skal kunne måske bygges om til at kunne noget andet. Vores silo her i Nordhavn er et super godt eksempel på det, hvor man har bygget en kornsilo. Og så har vi transformeret den om til bolig og galleri og restaurant. Men vi har jo ikke revet den ned og bygget noget nyt. Vi har faktisk bevaret alt det beton, den er blevet bygget med. Og det har gjort, at vi har sparet 5.680 tons CO2. Jeg tror virkelig, du vil om 10 år spørge, okay, de der lofter der, er det egentlig er det gamle stole, det er lavet af, eller gamle gummisko? Grundtvigskirken, det er sådan et særligt sted for mig, fordi jeg er kommet der lige siden jeg var en lille purk, og det, jeg synes, der er interessant med Grundtvigskirken, det er, at det er et meget sådan tidsløst sted. Så er det et kæmpe byggeri, som bare er bygget af den samme gule mursten og intet andet. Og så er det ligesom at træde ind i et sted, hvor du ved, når mine børnebørn er døde og begravet, så står den kirke der stadigvæk. Jeg får sådan en oplevelse som menneske ved at være i det rum. Det er måske derfor, jeg synes, det er det mest betydningsfulde stykke arkitektur, der er i København, fordi der får jeg den oplevelse. Det her bliver et afgørende årti, på rigtig, rigtig mange måder, også et afgørende årti som arkitekt, om vi kan formå at designe nogle løsninger, som kan bringe os et nyt sted hen.